Mine damer og herrer, tag godt imod Michael Staun. Som tidligere omtalt i udsendelsen er Amin Jensen lige nu på tur sammen med Michael Staun fra Aalborg. Men hvem er ham der, Michael Staun? Jeg hedder Michael Staun og kommer fra Aalborg, jeg er 35 år og har skrevet sange i mange år, både på musikkonservatoriet i Aalborg, og så har jeg så fundet ud af, at jeg godt vil begynde at lave det mere komik og mindre sangskrivende musik. Der er godt nok stadigvæk utrolig meget, der er rigtig meget musik med i, men det er ikke sådan, at det er sådan nogle lange sange, det er mere sådan nogle små brudstykker. På et tidspunkt så besluttede mig simpelthen for, at nu skulle det skulle bare være sjovt det hele. Jeg tager meget ud selv. Jeg er jo sådan set ude sådan hele tiden. Der er nogle perioder, hvor jeg ikke er så meget ude. Det er sådan efter sæsonen, ikke? Men ellers så er det faktisk selvfølgelig jul, du ved, der er alle mulige firmafester. Og så de andre år, så er det også bryllup og konfirmation og alt sådan noget. Så det tager jeg meget ud til sådan noget. Typisk en halv times underholdning. Altså simpelthen til folks fester. Så tager jeg hjem til deres, hvor det nu er forsamlingshus, om det er hjemme i teltet oppe i haven, og så tager jeg ud. Det er sådan, jeg laver faktisk en del af, udover de der firmafester, og så tager jeg så ellers ud og optræder på, men det er på klubber, men det er meget sådan noget, hvor jeg tager ud på mine nye ting er, og se, at det nu er sjovt nok, og skal jeg lige lave lidt om på det der, og når det så, jeg synes, det er godt, ikke, så tager jeg det med på job. Så sjov underholdning, hvor jeg får folk til at grine, og sådan noget. Men hvor langt kommer de så omkring, og hvor lang er turnéen egentlig? Det er simpelthen fra Brønderslev til Færøerne, faktisk hele Danmark. Det var 2 måneder fra nu af, så vi har så brugt også det meste af januar på forbered og prøveshows og sådan noget. Så sammenlagt er det nok 3 måneder. Hele taget har vi været i gang, for det skulle også bookes. Det startede jo med faktisk for et år siden. Det var som sagt Michael Staun, som lige nu er på turné sammen med Amin Jensen. Jeg kan jo lige fortælle, at det sted, de optræder tættest på indtil videre, er i Det Musiske Hus i Frederikshavn. Det er den 17. februar. Men du kan se meget mere på aminjensen.dk. Jeg er sådan nået den alder, jeg ved ikke, om det er noget typisk, men jeg i hvert fald synes, at det er ikke så sjovt at handle ind mere, som det var i gamle dage. Også fordi i gamle dage, så var man med sin mor ud og handle ind. Og så fik man tit et eller andet. Men det får man ikke mere. Nu får man bare lov til at passe på indkøbsvognen. Man får det store ansvar at passe på indkøbsvognen. Og tænk nu, hvis der var nogen, der stjal den. Eller de varer, der er der i, som man jo ikke kan få andre steder. Og jeg synes tit, når man snakker om de der lidt sådan større indkøbscenter, så kan der godt blive en lidt negativ stemning. Og det synes jeg faktisk, det er fint. Det vil jeg gerne have lov at bidrage lidt til med den her nye sang, som handler om en tur i IKEA. Og de flyttede jo til Aarhus, fordi det lykkedes dem ikke rigtig at få banket en forretning heroppe i Aalborg for nogle år siden. Vi fik dem skræmt væk, men nu prøver de igen. Den 16. januar i år 2006 var jeg i IKEA, nok til dato den dårligste oplevelse, jeg nogensinde har haft. Der var kø helt ud til motorvejen, og der kom stadig flere og flere. De har sågar ansat parkeringsvagter for, at der ikke skulle opstå tumult, som på Roskilde Festival forrige år. Folk var sure, og jeg var lige ved at køre hjem. Men der var langt til Aalborg, uden vores nye elevatorseng. Mit første mål stod klart, det var kafeteriet, hvor det eneste man kunne få var tjøtboller, så hårde som sten. Jeg blev mæt og meget træt, følte mig en anelse dum. Indtil videre havde det kostet 300 kroner at prøve, hvordan det er at være svensker i sit eget land. Folk var sure,
og jeg var lige ved at køre hjem. Men der var langt til Aalborg, uden vores nye elevatorseng. Hvor meget tager I i timen? Efter et par timers tid uden nogen som helst form for spor af elevatorseng, fandt jeg kunne hjælpe mig ud med, at man skulle gå på lageret og finde elevatorsengen selv. Efter yderligere et par timer blev jeg så henvist til deres fjernlager, som de sagde var helt vildt praktisk og bekvemt. Det var der, jeg opdagede, hvor tom mit liv i grunden er. Men jeg tog mig sammen, gik op til kassen og fik betalt. Min kæreste stod med mad, da jeg endelig nåede hjem. Så skulle den bare samles, men ham fra fjernlageret havde sagt, at det var nemt. Det var vist godt, jeg havde fri et par dage. Søndag nat stod den endelig klar. Det viser midlertidigt, det var en helt anden model, end den min kæreste havde set i katalogen hos hendes mor og far. Hun var sur, da vi kørte afsted. Og der var langt til Aarhus, hvor vi skulle have byttet vores elevatorseng.